Velkommen til en fucking ny video. I dag så tænkte vi på at lave noget sindssygt. Noget sindssygt burnout. Noget sindssygt brændert. Det er det samme, hvis I forstår hvad jeg mener. Men vi har tænkt os, at hun skal lave sin første brændert på den her. Det er helt sindssygt. Jeg ved ikke hvilken hjul den her har, men den laver virkelig meget røg. Altså mere røg end alle andre. Men vi har tænkt at steppe gamet lidt op, og så lægge benzin på hjulet, og se hvis vi kan få nogle sindssyge videoer. Så vi skal lige ryge de her, og drikke det her spermolade, og så tager vi okay, så er vi godt kørende, er du sindssyg, mand? Meget til sommer. Vi kommer til at lave de sindssygste scooter meets nogensinde i Danmark, jeg sværger, mand. Okay, vi kører lige mod skoven og laver lidt stunt. Jeg tror måske snart, at jeg skal sælge den her. Altså, jeg stoler ikke på den. Jeg stoler virkelig ikke på den. Og grunden til, at jeg ikke stoler på den, det er på grund af kæden. Fucking
Så du han hudyngen. Kjør hyp, hyp. Venter. Du skal... pas på dit ben, så den ikke kommer ved afgangsrøret. Ja. Yeah. Venter, bakker, bakker, og så kjør så her. Okay, vi tager lige lidt bens. Åh, nej. Nej, nej. Papper fastnade där inne. Åh, så är det papper där inne, man. Smuts! Fucking äckliga horunge! Åh, skojar du fucking med mitt liv! Alltså vad sker det, man? Seriöst, man. Lådepapir. Det är farligt. Testa att göra det. Ja, och så gick lådekedjan av. Och det var fastnat. Totalt sekvens. De här de ska säljas så hårt som möjligt. Okej, kom. Nu kan jag inte rulla den väl. Åh, den har gått av båda sidor. My god. Jeg tjek det her ud. Er du sindssyg, mand? Ja, de her begge to, de skal sælges. Og når jeg solgte dem, så skal jeg nok købe noget sindssygt godt kvalitet. Så ja, det her, det var ikke succes, det var lidt af en fail.
Så ja, det var alt for i dag. Hvis I er nye her på kanalen, så husk lige at subscribe og like, og så ses vi næste sindssyge afsnit, når jeg har købt noget sindssygt noget. Vi ses.